Jeg søger en lavere levestandard til fordel for en højere livskvalitet. Fordi materielle ting trænger os kun længere væk fra det, den virkelig ønsker. Spirituel frihed, og hvis der er en ting, materielle ting ikke kan give dig, så er det spirituel frihed. Jeg kender ikke en person, der ikke søger efter paradis på jorden. Men vores teknologi trænger os kun længere væk fra paradis. Materielle ting, vi elsker, frustrerer os og gør os irriterede. Verden har været sådan et bedre sted at leve i, da vi ikke fokuserer os så meget på videnskab. Vi søger i mørket efter lyset. Vi kan ikke se skoven for bare træer. Vi glemmer simpelthen meningen med livet i vores stress over at finde netop meningen med livet. Vi søger efter svar på de forkerte steder og tror på de forkerte personer. Vi hunger efter paradis på jord, men alt vi finder er helvede på jord. Vi tror, at vi flyver, men faktisk kravler vi. Men hvor kravler vi hen? Hvad er vores destination? Uheldigvis kravler vi i cirkler og bliver ved med at finde de forkerte svar. Tiden går, værdifuld tid, vi spilder på de forkerte ting. Og nogle gange, når vi tror, vi er på rette spor, skuffer det os blot, at vi finder os selv stadig kravlende i den forkerte destination. Det er frustrerende og svært at finde sig selv igen og igen, inde ved den samme blinde vej. Det er deprimerende at vide, at vi skal dø en dag. Men ved vi, hvad der sker efter døden? Er der overhovedet noget at være deprimeret over, siden vi ikke ved, hvad der sker, når vi engang dør? Men hvis du finder en vej ud af cirklen, og andre siger, at du er på det forkerte spor, tænk blot tilbage på det spor, du har brugt hele dit liv på. Ligner vejen hinanden? Er du på vej mod den samme destination, som du kravlede imod før? Hvis ikke de ligner hinanden, jamen så er det nok, fordi de ikke er ens. Og så er du endelig på vej mod den rigtige destination. Vejen til Nirvana.